wow, et kor herinde, og de synger fantastisk. Det synes jeg, det er virkelig skønt at sidde og lytte til at synge med på. Men også tak fordi, at jeg må komme her til Tarm. Det er min debut her i Tarm, frivilligheden. Så det er altid lidt spændende at komme ud i et nyt sted. Sådan, hvor mange har set før, hvor mange har ikke set før. Og så lige at lure folk af, hvem I er for nogen. Men det har jeg glædet mig til. Og så har jeg også lige lovet at introducere mig selv en lille smule. Og det vil jeg selvfølgelig gøre ved at sige, at jeg blev født på Herning sygehus i 1991. Og så... Okay, så går det lige skarpt. Okay. Jeg er 30 år gammel. Jeg er gift med Linnea. Og vi bor lige nu i Holstebro, hvor vi har boet siden 8. januar. Så det er meget nyt. Vi kommer fra København, hvor vi har boet de sidste 6 år, hvor jeg har læst teologi på Dansk Bibelinstitut, og Linnea, hun har læst musikvidenskab og fransk på Københavns Universitet. Og så kunne jeg dukke den her stilling op i Holstebro, og så kom jeg til at søge den, og så fik jeg den. Så det har jeg sagt siden, at man skal få med at søge en stilling, men jeg risikerer at få den. Men jeg er nu rigtig, rigtig glad for at få den i Holstebro. Det er en dejlig menighed. Og der er ansat på 50%, og de sidste 50%, det er så ansat i Vestlands afdeling i LM til noget LMU-arbejde på 30%. Det hedder LMU medvandrer, det er sådan en ny stilling, som vi lige skal prøve at bevæge os lidt frem med at se lige præcis, hvad det skal indeholde. Og så 20% som bibelcampingkoordinator, hvor jeg skal hjælpe med at koordinere de her 3 ugers bibelcamping på Vigsund. Så det er sådan lidt en pose blandede bolcher, som jeg synes er rigtig spændende. Alle 3 nogle ting, som der betyder meget for mig, som jeg vil gå ind i med stor iver, som jeg også glæder mig til at komme endnu mere i gang med. Det hele er stadigvæk meget, meget nyt. Ja, hvad skal jeg ellers lige sige? Jo, så er jeg her i dag i stedet for Mads Hansen. Det kunne I nok se, der stod Mads Hansen på programmet. Jeg er ikke Mads Hansen. Mads Hansen, han er stoppet. Og det er nogle af hans opgaver, jeg har gået ind og overtaget. Så havde han lige en håndfuld møder her, som han også lige skulle have afsat, så det gik jeg også ind og hjalp ham lidt med. Og det er så derfor, jeg også er her i dag. Ja. Det var vist nok om mig. Nu skal vi lige bede. Herre Jesus, tak fordi, at vi kan mødes til gudstjeneste. Jeg beder dig om, at du vil tale et ord ind i vores liv. Både til vores hjerte, til vores tanker, til vores tro. Jeg beder om, at det ikke bare må blive til teori. Jeg beder dig også om, at det må blive til et levet liv. Til et levende kristen tro i vores hverdag. Jeg beder dig om, at du vil åbne vores hjerte for dit ord nu. Og du vil åbne dit ord for vores hjerte, og så beder jeg om Helligånden, at du vil føre os og lede os derhen, hvor vi ikke selv formår at gå. Det beder jeg om dit navn. Amen. Ja, men i dag skal vi holde prædiken, som ikke bliver ud fra søndagens tekst, men jeg vil gøre det ved at dele nogle tanker med jer, som jeg har gået og tænkt over ud fra et vers i Bibelen, som vi skal prøve at kigge lidt på, som vi skal tage udgangspunkt i. Og det er fra salme 34, vers 9. Det er bare et enkelt lille vers. Og der står her, smag og se, at Herren er god. Lykkelig den mand, der søger tilflugt hos ham. Smag og se, at Herren er god. Lykkelig den mand, der søger tilflugt hos ham. Det her med at smage og se, at Herren er god, det er sådan en grundtanke, der går igen i Bibelen, men formuleret sådan på forskellige måder. Det er også noget, man kan angribe på forskellige måder, og det kan også være, at man synes, at Guds godhed i ens liv er en by i langt bortestand. Det er slet ikke noget, man kan sætte sig ind i, så det er noget, man kan angribe på forskellige måder. Men vi skal prøve at se lidt på det her vers, fordi jeg synes, at det er lidt interessant, og jeg synes også, det er lidt en sjov sætning at tænke og læse lidt over. Fordi at det må jo betyde et eller andet, siden det står i Bibelen. Men hvad betyder det så lige præcis? Og når man så læser sig igennem Bibelen, så kan det her med Herrens godhed betyde mange forskellige ting. Alle mennesker på jorden oplever Guds godhed på den ene eller den anden måde. Og det er sådan set uanset, om man er kristen eller om man ikke er kristen. Fordi at den eneste grund til, at vi kan sidde her i dag, at livet stadigvæk eksisterer, og at dyrene lever ude i naturen, og
afgrøderne vokser på marken, så vi kan få mad. Det sker udelukkende takket være Gud. Det er en del af det, som vi kan kalde Gud, sådan helt almindelig og grundlæggende godhed mod skaberværket. Og det kan du sige helt del mere om. Det vil jeg ikke gå ind i i den her prædiken. Her vil jeg lige prøve at hakke et spadestik dybere, og så skal vi prøve at se på Herrens godhed set i forhold til hans frelse. Det er også noget, som gælder alle mennesker. Alle dem, som tager imod Jesus i hvert fald. Fordi Guds kærlighed gennem hans tilgivelse og hans universelle ønske om at frelse alle mennesker, det vidner om Guds dybeste og Guds inderste godhed, som vi finder det i evangeliet. Det er mere end bare Guds almene godhed mod skaberværket. Det er nemlig forbundet med den objektive lykke, som er beskrevet videre her i vers 9. Gud har nemlig lovet sin godhed og lykke for dem, der søger tilflugt hos ham. Og det betyder ikke sådan en subjektiv lykkefølelse, men det er en grundlæggende objektiv lykke og en sandhed, som ligger uden for mig selv, ligger uden for os selv, fordi den nemlig ligger i evangeliet. Den ligger i Guds eget inderste og allerdybeste væsen og hans løfter til os. Det kan vi ikke råbe ved, og heldigvis for det. Det er den lykke, som Gud han vil give dig og mig, der søger tilflugt hos ham. Gud er jo ikke tvunget til at frelse os mennesker, det var han sådan set ikke. Men han gjorde det faktisk for sin egen skyld. Jeg tror, jeg har et slide der. Yes, i Esajas bog, kapitel 43, vers 25, der siger Gud nemlig sådan her, at det er mig og kun mig, der sletter dine overtrædelser. For min egen skyld husker jeg ikke længere på dine synder. Det er et rigtig, rigtig stærkt vers, det her, synes jeg. Fordi at det beskriver om noget Guds inderste og Guds dybeste og, og Guds ubegribelige godhed mod dig og mig. At han valgte at komme til verden for at bøje sig ned til os, for at frelse os, det er vildt. Og der ligger den her ubegribelige, objektive lykke for dig og mig, som søger tilflugt hos Gud. Det kan vi ikke råbe med. Men hvad betyder det så lige at smage og se, at Herren er god? Hvordan er vi sådan lige præcis smager og ser, at Herren er god, set i forhold til hans frelse mod os? Det gør vi særligt tre steder i Bibelen, og jeg tænkte, at vi nu her lige skulle prøve at se på de her tre steder. Og vi starter med at prøve at se på det første sted, som er i Bibelen, i evangeliet. Jeg synes, det er et skønt billede, den der. Det kunne jeg ikke lade være med at tage med. Jeg synes, han ser alt for herligt ud. Og så kan man sidde og tænke, kan nok vide, hvilken aha-oplevelse han lige har haft, hvad han lige har siddet og læst. Men i hvert fald, det første sted, vi kan møde Herrens godhed, det er i Bibelen, i evangeliet. Fordi i Bibelen og evangeliet får vi lov til at smage og se, at Herren er god. Fordi at Bibelen, vores Bibel, det er Guds ufejlbarlige og klare ord til omvendelse, til tro, til liv og til frelse for dig og mig. Og det betyder også, at Bibelen er den eneste bog. Bibelen er den eneste kilde, hvor jeg kan lære Guds godhed selv at kende, sådan som Gud han er i hans inderste og i hans dybeste væsen. For jeg kan godt lære en masse ting om Gud ved at læse en forfærdelig masse bøger. Jeg kan også lære noget om Gud i naturen. Bibelen siger, at naturen vidner om skaberen, og det skal jeg også love for, at den gør i en rigtig, rigtig høj grad. Men at lære Jesus Kristus at kende som min personlige frelser, der redder og forsvarer mig, når jeg skal frem på dommens dag og møde den levende og hellige Gud, ham lærer jeg kun at kende igennem evangeliet i Bibelen, fordi at sådan har Gud bestemt det, fordi Gud han siger, at han er et med sit ord. Gud er et med sit ord, med Bibelens ord. Og det er sådan et begreb, jeg også har hørt, jeg er opvokset i LM, og det er også noget, jeg har hørt igen og igen, og det kan være sådan lidt diffus begreb, og det kan være lidt sådan svært og lige præcis begreb om, hvad det egentlig betyder, at Gud er et med sit ord. Og for at prøve at forklare det, så kunne jeg godt tænke mig at prøve at komme med et billede, jeg som havde siddet og tænkt over, hvordan kan man forklare det her sådan på en lidt mere pædagogisk måde, lidt lettere måde, det her med, at Gud er et med sit ord, fordi det er ikke uvæsentligt, det er egentlig uhyre vigtigt, at Gud er et med sit ord. Hvis Gud ikke var det, så kunne han heller ikke virke igennem sit ord. Jeg vil prøve at komme med et billede på det her, der måske kan være med til at forklare, hvad det betyder.
I dag der er lydbøger en meget udbredt ting. Det er meget, meget populært. Rigtig mange bruger det, og der er også efterhånden rigtig mange forskellige udbydere på markedet af de her e-bogsreoler. Og mange forfattere er også selv begyndt at indtale deres bøger, fordi de virker mere autentisk. De virker mere ægte, at det er forfatteren selv, som læser den her bog op. Og på den måde, så kan man som lytter opleve en tæt relation både til bogen, men også til forfatteren. Sådan kan man så til at tænke på, at sådan kan man måske prøve at tænke om Bibelen. Fordi når du og når jeg sidder og læser i Bibelen, så er det faktisk Guds egen stemme, vi sidder og læser og lytter til. Det er Guds eget ord, vi lytter til, indblæst og af Gud selv. Det er ord, som er vildet, det er ord, som er tænkt, og det er ord, som er formet af Gud selv. Og på den måde, så kan vi som læser få lov til at opleve en tæt relation, både til Bibelen, men også til Gud. Og derfor er det så utrolig vigtigt, at du både lytter til Bibels ord, eksempelvis gennem forkyndelsen, men også at du selv læser i Bibelen. Og jeg håber utrolig meget, at du ofte og at du gerne dagligt åbner din Bibel og læser i den, for at blive bevaret og styrket i troen. Det værste, der kan ske, det er, hvis vi tror, at vi kan begynde at leve en bibelløs kristentro. Du må ikke bilde dig selv ind, at vi kan leve en bibelløs kristentro. Det var en prædiken, jeg hørte af Peter Rask på et tidspunkt i 2010. En af de der prædikener, som jeg tror, I også kender og har oplevet, som bare har brændt sig fast på ens netlinje, som man aldrig nogensinde glemmer igen. Så er det en hånd, Peter Rask, kan jeg huske, 2010 på Bibelkampen, hvor han talte om at leve en bibelløs kristentro. Den dag satte for alvor gang i min bibellæsning. Og derfor er det også vigtigt for mig, for det er noget, der betyder rigtig, rigtig meget for mig, at bringe det budskab videre, at du må ikke bilde dig selv ind, at vi kan leve, at jeg kan leve, at du kan leve en bibelløs kristentro. Fordi det er det samme som at tro, at vi kan dykke ned på åbent hav uden ildflaske. Jeg kan godt tage sådan en dyb indånding, og så kan jeg holde vejret i et relativt langt stykke tid, og så kan jeg dykke ned, og så kan jeg svømme et godt stykke tid og tænke, det her det går fint. Men på et tidspunkt, så vil ilten slå op, og så vil kvælningen stille og roligt begynde, og så til sidst, så vil jeg dø af det. Og sådan er det også bare med Bibelen. En bibelløs kristentro, det er det samme som at tro, at vi kan dykke ned på åbent hav uden ildflaske. I starten så kan vi måske synes, det går rigtig, rigtig fint, og vi kan måske egentlig også godt sådan glemme det lidt. Hverdagen går jo egentlig fint uden. Og det kan være, at det starter ud med en lidt dårlig samvittighed, men på et tidspunkt, så ophører den dårlige samvittighed også. Men på et tidspunkt, så slipper ilden op, og så vil jeg på et tidspunkt dø af det. Vi plejer vores biler med service, og vi plejer vores ægteskab med enetid. Vi plejer tænderne ved at gå til tandlægen, men vi skal også pleje vores gudsforhold ved at læse Bibelen og lytte til forkyndelsen. Og derfor er det også rigtig, rigtig vigtigt at komme i kirken. Og derfor er det også rigtig, rigtig vigtigt, at vi får genskabt trofastheden ved at komme i kirken igen, efter det her corona, det nu er ved at være over igen. Det er det, fordi at vi her i kirken får vi lov til at lære at se og smage Guds inderste og dybeste godhed mod mig, nemlig frelsen, hans egen søn, Jesus Kristus. Og derigennem kan vi også sammen i fællesskab søge tilflugt hos Gud. Ja, så det var det første punkt. Jeg kom til at tænke på, hvor jeg kan møde og smage og se, at Herren er god. Det gør i Bibelen, gør vi i evangeliet. Og det næste punkt, hvor vi kan se og smage, at Herren er god, kan vi i nadveren. Det er punkt nummer 2. I nadveren der får du som kristen lov til at smage og se Guds godhed. I nadveren giver Gud os nemlig for det første syndernes forladelse fuldstændig ufortjent. Og for det andet, så styrker Gud os i troen. Det gør han faktisk. Det er også en af de ting, der er stærkt for mig ved vores nadveren. At nu får jeg lov til at blive styrket i min kristne tro, fordi det gør Gud i mig. Gennem nadveren. Og det gør han ikke bare én gang, men det gør han hver gang, vi går til nadveren. Så tænk på det næste gang, du modtager nadveren, at nu får du faktisk helt konkret og fysisk lov til at se,
og smage, at Herren er god mod dig og mod mig, nemlig i Jesu eget legeme og blod, Jesus på korset for mig. Det var det andet punkt, og det tredje og sidste punkt, som jeg kom til at tænke på, det er dåben. For i dåben, der giver Gud os sådan glimt af paradis. Han rækker os sådan set sig selv. Han giver os troen og Helligånden ind i vores liv i dåben. Gud han genføder og giver os et nyt liv i dåben, hvor vi bliver et med Kristus. Og det er også et af de punkter, som jeg ikke kan forstå i min forstand. Jeg kan godt sige det, Gud han giver troen, Gud han giver Helligånden, skaber tro og genføder osv. Det er for min forstand fuldstændig uforståeligt, men det er en del af Guds løfter, og derfor må jeg tro på, at det er sandt. Og derfor er det et af de steder, hvor jeg kan få lov til at se og smage, at Herren er god. Så de her tre punkter, altså Bibelen, dåben og nadveren, de er det til fælles, at de kaldes for nådemidlerne. Det er der måske nogen af jer, der har regnet ud. Og med far for at lyde som Søren Brostrøm, så betyder det altså, at det er de her tre primære stykker værktøj, som Gud han har i værktøjskassen, som han kan trække op for at frelse dig og mig med, for at nå dig og mig med. Det er tre helt konkrete og fysiske tegn, hvor vi oprigtigt kan få lov til at se og smage og røre, at Herren er god mod os. Derfor er det også rigtig vigtigt, at vi ikke tænker småt om Bibelen. Vi må ikke tænke småt om dåben og nadveren. Og det må ikke bare gå hen sådan at blive en selvfølgelighed for os. At selvfølgelig er det en del af det kristne liv. Selvfølgelig er en del af kirken. Eller endnu værre, det må ikke gå hen bare at blive en ligegyldighed. Bibelen må ikke bare gå hen og blive en selvfølgelighed. Og i værste fald bare en ligegyldighed ind i vores liv. Fordi at nådemidlerne indeholder Guds frelsermagt. Det synes jeg, det er vildt. Nådemidlerne indeholder Guds frelsermagt. Det var sådan lige lidt den ene del af prædiken her. Nu går jeg sådan lidt videre til den anden del. Og det kan være, at du sådan lige sidder og tænker, når jeg går i gang med det her andet afsnit, at nu er det godt med på et vildspor. Det har ikke så meget med det at gøre, som vi lige har hørt. Men jeg håber, at det giver mening, når jeg kommer til sidst i prædiken, lige vil prøve at slå en sløjfe på det her. Fordi at i Bibelen, der er der mange, som søger og kræver tegn og mirakler for Gud, for at ville tro. Der står, at jøder kræver tegn, og grækere søger visdom. Det står i 1. Korintherbrev, kapitel 22. Og jeg har også mødt en del bekendte, folk som jeg ikke kender, og også folk, som har været tæt på mig, som siger, at hvis de bare fik et tegn for Gud, så ville det være meget, meget, meget nemmere for dem at tro. Men hvis Gud bare lige ville give dem det her tegn, så ville de have langt, langt lettere ved at tro på ham. Og jeg har faktisk en tendens til at gøre det samme og tænke, at hvis nu jeg bare lige kunne få et lille bitte tegn for Gud, så ville det også være langt, langt nemmere for mig selv at tro på, at han var til, og at det, som står i Bibelen, er sandt. Det kan være, at I også kan sætte jer ind i det. Det ville være langt lettere lige at tro Gud, hvis han nu bare viste sig for mig et tegn og store mirakler. For hvorfor får jeg ikke bare de her store tegn at se, eller hvorfor giver Gud ikke de her tegn, de her store mirakler til mine venner, så de også kan komme til at tro på ham? Eller hvor er Gud, kan du måske driste dig selv, kan du måske driste spørge dig selv om. Ikke for højt, fordi det tør du måske ikke. Jeg vil helst ikke fremstå som en dårlig kristen. Jeg vil måske endda hellere fremstå falsk end ægte. Så det spørgsmål holder jeg måske igen med. I Bibelen møder vi faktisk Guds løfter om, at han kommer til mig med sin frelse. Og trofasthed og godhed osv. Men sagen er den, at vi nogle gange, det kan jeg i hvert fald opleve, en stor afstand mellem Guds løfter og så min hverdag. Også i forhold til det her med hans godhed i mit liv. Det kan være, at du sidder og tænker lige nu, Guds godhed er absolut ikke en del af mit liv. Der er en stor kløft mellem Guds løfter og virkeligheden af min hverdag. Der er en mand, som har sagt rigtig gode og lærerige ting om det her, og ham er jeg sikker på, at I kender, han hedder Martin Luther. Også på det her punkt, der har han næring og gødning for tro. Han har faktisk talt åbent og ærligt om det, som kan opleves som en rigtig stor afstand mellem Guds løfter i Bibelen, som vi møder dem, og så oplevelserne af det i vores hverdag. Og han er nok også en af dem, som på bedste måde formår at få enderne til at nå sammen igen,
uden at bortforklare noget, eller uden at prøve at komme sådan med sporadiske løsninger, holder nye kortvarige perioder, men ved en grundig og dyb bibelsk indsigt, som jeg har en kæmpe respekt for, der forklarer Luther noget meget, meget befriende, nemlig evangeliet om den skjulte Gud. Evangeliet om den skjulte Gud. For hemmeligheden er, at Gud, han altid åbenbarer sig under sin skjulte modsætning. Jyder kræver tegn, grækere søger visdom, men vi prædiker Kristus som korsfæstet, siger Paulus. Og et af de absolut vigtigste lærepunkter i Luthers retfærdiggørelseslære, det blev det, som vi kalder, det, som vi på fagsproget kalder for korsteologien. Og her ligger simpelthen hele hemmeligheden, fordi at Luther han oplevede, eller opdagede i Bibelen, i skriften, der holder Gud alle sine løfter til os. Der frelser han, der retfærdiggør han os kristne. Han giver os, hvad vi beder om i hans navn, og han beskytter os mod alt ondt osv. Men han gør det skjult. Men din og min hverdag er fuld af Guds under. Det er den i virkeligheden. Det er fantastisk, at han er nærværende med sin kærlighed og kraft, og at alle hans løfter i Bibelen, de går i opfyldelse. Og heldigvis for det. Gud han fører nemlig altid sin vilje, sin plan igennem. Det gør han radikalt, og det gør han konsekvent, men han gør det skjult. Gud han åbenbarer sig nemlig under sin skjulte modsætning. Og her møder vi dårskabet, som også beskrevet i 1. Korinterbrev, kapitel 1, som var prædiketeksten til sidste søndag. Der møder vi her for fuld udblæsning, fordi den her specielle åbenbaringsform under sin skjulte modsætning, den ser vi for fuld udfoldelse i Kristi kors, nemlig i korsteologien. Fordi på korset, der hænger Jesus i spændingsfeltet mellem himmel og jord, og der møder den usynlige og hellige Gud sine frafaldne skabninger. På korset, der åbenbarer Gud sig nemlig, ligesom vi kender ham i det gamle testamente og læser om ham der, der møder vi ham lige hellig og lige almægtig og lige stor. Men nu på den eneste måde, hvor du og jeg, vi syndere, vi kan møde det hellige Gud på, skjul under korsets storskabs forargelighed, og ikke mægtige tegn og mirakler, men kun forståeligt for troen. Og det er lidt vigtigt at fange her. Kun forståeligt for troen. Nemlig Jesus på korset for mig. Jesus på korset for mig. På korset der ser vi nemlig for alvor Guds sejr, almagt, hellighed og kærlighed. På trods af, at det i menneskers øjne lignede nederlag, så er det Guds kraft til frelse for enhver, som tror. Gud han åbenbarer sig nemlig under sin skjulte modsætning. Guds største kraft ses altså afmægtigt og anstødeligt på et kors. Det som sidenhen er blevet en anstødssten, det var svært at sige, anstødssten til at snuble over. Gud er altså ikke bare usynlig for os og for mine menneskelige øjne, men også hans måde at frelse os mennesker på og gribe ind i vores liv på, er også min faldende natur imod, så at jeg kun kan fatte det og erkende det med tro. Og den måde, at han åbenbarer sig på, har hele tiden berøring med evangeliet, altså Jesus på korset for mig. Så derfor er nogle gange det der med at søge tegn, det forkerte sted, eller det her med at søge tegn for at tro nogle gange, det forkerte sted at starte, fordi at det er gennem troen, jeg erkender og ser Guds godhed og mirakler i mit liv. Det er der, jeg ser, at han fører hans plan og hans vilje igennem radikalt og konsekvent. Gud har åbenbart sig til frelse for os mennesker, men han gør det umiddelbart ikke højt rundt hernede i Tarm by eller i Holstebro by, men han gør det under sin skjulte modsætning. Og for at opsummere her til sidst, hvordan gør han det så? Og det er nu, jeg lige prøver at slå sløjfen på det. Jo, han gør det hele tiden i berøring med korsteologien. Og det er så vigtigt at fange, fordi det er hemmeligheden. Hvordan åbenbarer Gud sig? Jo, det gør han jo nemlig, som jeg allerede har set på, i Bibelen, i evangeliet. For her giver Gud sig rent faktisk til kende for dig og mig. Han giver os troen, og han giver os kraften til frelsen. Men han gør det skjult i sort og hvide bogstaver i Bibelen, og ikke i store mirakler og tegn eller nogen overnaturlig menneskelig magt nede i Tarm by. Han gør det også i nadveren.
Han giver dig og mig sit eget læme og blod, syndernes forladelse og styrker os i troen. Men han gør det igen skjult i brød og i vin. Og i dåben, der giver han os troen helligere og glimt af paradis, genføder og skaber et nyt liv. Men han gør det igen skjult i ordet og vandet. Og det er så fedt, fordi at så er det lige meget, om jeg kan få det her ind i mit lille hoved, Guds almagt, Guds helligere og storhed. Det kan jeg ikke finde i mit hoved, men jeg kan få lov til at tro på det, fordi at Guds løfter står fast. Og da Gud han for første gang åbenbarede sig for os mennesker, så var det paradoksalt nok i et skrigende lille menneskebarn i Bethlehem, helt afhængig af Josef og Maria, stik modsat af vores menneskelige forventninger til en frelse kom. Og da Jesus vandt over synden, døden og helvede, men han gjorde det for et kors, ydmygt og gudsforladt, og ikke i nogen stor militær magt. Og der kan nævnes rigtig, rigtig mange flere eksempler på, hvordan Gud handler her. Men hvorfor hele den her skjulte modsætning? Hvorfor træder Gud ikke bare synligt frem og råber op om, hvem han er, eksempelvis hernede i Tarm by? Og hvorfor kommer han dog ikke bare til mig med et bevis til os mennesker, når vi hele tiden søger bevis for at ville tro? Årsagen den simple, men også lidt pinlige grund, at dine og mine ønsker og forventninger til Gud hele tiden går på tværs, stik modsat af, hvad han mest af alt ønsker at gøre for dig og mig, nemlig at give dig og mig syndernes forladelse og det evige liv på samme. Det er det, som Gud han mest af alt ønsker at gøre for os. Og her udfordrer Gud os til at have tro og tillid til ham, og springe ud i det, som vi ikke kan se og forstå, nemlig troen på ham, det som vi måske så sjældent følelsesmæssigt synes, vi oplever. Og dermed udfordrer han os også til at gøre os fri fra os selv, fri vores egne oplevelser og følelsernes længer, og stole på hans ord, på hans løfter, som han fører igennem radikalt og konsekvens. Hans løfter, kun det. For sagen er jo den, at jeg hele tiden vil forsøge at udfordre Gud, i stedet for at lade ham være i almindelighed, i stedet for at lade ham være i balance, så jagter jeg hele tiden min egen kontrol, min egen magt og min egen balance i mit liv. Og derfor har Gud valgt, og derfor har Gud været nødt til at frelse dig og mig under korsets dårskab, under sine skjulte modsætninger, Bibelen, dåben og nadveren. Fordi Jesus han vil ikke, at vi skal tro på grund af tegnet, men han vil, eller vores egen visdom og kontrol og balance. For Jesus ved godt, at jeg er langt hellere vil, og også har langt lettere ved at stole på min egen kontrol og religiøse tankemønstre, som jeg kan gå og lave. Og derfor blev han nødt til en gang for alle at gøre min visdom til dårskaben, og gøre dårskaben til visdom og frelse. For ligesom at få mig og få os alle sammen til at gribe fat i noget, som ligger uden for os selv. At tro på Jesus, det går nemlig stik modsat af vores menneskelige tanker og forventninger. Fordi det her med, at Bibelens ord er levende, at det indeholder Guds kraft til frelse, det er for min menneskelige fornuft nonsens. Det er dumt, det er forkasteligt i mine menneskelige ører i en sådan grad, at det kan jeg ikke tro på mig selv. Det må komme til mig udefra, det må komme til mig fra Gud selv. Sådan er det. Gud han må skabe troen i mig og komme til mig, og det gør han, som jeg ser, gennem evangeliet, dåben og nadveren. Han gør det gennem evangeliet, det gode budskab om, hvad han har gjort for os. Så der ikke er nogen tvivl om, at vi frelses ved troen alene, som Luther også har formuleret i det her reformatoriske begreber. I troen alene, sola fide ved noget alene, sola gratia, på grund af Jesus alene, altså hvad han har gjort for os, sola Christus. Så at soli deo gloria, Gud alene er æren, og heldigvis for det. Gud alene er æren. Og så skal jeg heller ikke gå med skyklapper på, fordi så har vi den kæmpe fordel, at vi som kristne, når vi er kommet til tro på ham, at vi så ser og forstår Guds løfter og Guds tegn i vores liv. Og det gør vi i Bibelen, i evangeliet, det gør vi i dåben, og det gør vi i nadveren. Vi har de her tre fysiske og helt konkrete tegn for Gud. Og jeg synes egentlig, det er lidt genialt for Gud, for der kan man ligesom en rammer de her sanser, som vi mennesker, vi elsker at se og røre og smage og høre. Yes, og lad aldrig det bare gå hen og blive en selvfølgelighed for os, eller i værste fald en ligegyldighed, men lad os takke Gud for, at han har givet os de muligheder. Yes, vi skal bede sammen.
Herre Jesus, tak at du er kommet til os. Og tak Jesus, at du har gjort sådan, at vi kan have fællesskab med dig. Og tak, at vi får lov til at se det hele igennem korstid. Dig på korset for mig. Tak, at jeg der får lov at se, at du åbenbart er skjult. Og det gør vi ikke for at være irriterende, ikke for at provokere mig. Men du gør det, fordi det er den eneste måde, hvorpå du kan nå os mennesker. Fordi at min faldende natur er dig imod, og det går stik imod selv dine planer og dine gerninger mod mig og mit liv, vores liv. Tak, at du har grebet ind. Jeg beder dig, om du fortsat vil grebe ind i os, i verden og i din kirke. Jeg beder dig om, at du vil komme med vækkelse. Jeg beder dig, om du vil komme med vækkelse i vores land. Jeg beder dig, om du vil komme med vækkelse i din kirke, i din LM. Jeg beder dig om, Herre Jesus, at du må vække os fra vores åndelige sløvhed. Jeg beder dig om, at du vil vinde os til dit ord. Jeg beder dig om, at du vil tvinge os til kilden, så vi må læse, tage imod. Jeg beder dig om, at du vil skabe en afhængighed af dig i vores liv. Jesus, du må have første prioritet i alt. Så vi bliver bundet til det evige liv, til himlen. Jeg beder dig om, at du vil løses fra det jordiske. Jeg beder dig om, Herre Jesus, så beder dig for resten af gudstjenesten, beder dig om, at det må fortsætte være en god gudstjeneste. Jeg beder dig for dem, som ikke kunne være her i dag. Jeg beder dig for tarmfølgelighed. Jeg beder dig om, at du vil vejlede og råde dem alle sammen. Og Herre Jesus, mest af alt beder dig om, at du vil føre os og lede os hjem til himlen, så vi der kan stå foran lammets trone i fællesskab og lovsynge dig til evig tid. Jeg beder dig om din navn.